Bogen Hitman 1 er skrevet af Peter Krogholm i 2018. Bogen er nummer 1 ud af 3 i serien, forlaget af Lindhardt og Ringhof. Peter Krogholm er født i 1976, og han har skrevet bogen for at drenge på 14 skal læse mere skønlitteratur, og målgruppen på bogen er derfor også omkring de 14 år. Hitman 1 er 18 kapitler lang. I e-bog kan man nå at lytte til den på 2 timer. Bogen Hitman 1 handler om Andreas, som skal konfirmeres, og han glæder sig rigtig meget til at få sin gave. Da han får sin gave af hans mor og far, ser han, at det er et meget voldsomt våben, og han får at vide, at han har valg om at blive lejemorder eller ej. Andreas siger ja til tilbuddet, og til sin 15-års fødselsdag får han en meget speciel gave. Han får sin første kontrakt på at dræbe nogen. Og bogen bliver ved med at komme med masse gode overraskelser og ting, som man ikke havde forventet. Vi synes, Hitman 1 er god, fordi den altid kommer med noget nyt og spændende, og når man læser den, kan man ikke lægge bogen igen. Vi synes især, at det dårlige ved bogen er slutningen, fordi den bare stopper meget brat, og man ved ikke sådan helt, hvad det er, der er sket og kommer til at ske. I vores samlede vurdering synes vi, at bogen var rigtig god, og derfor får den 4 ud af 5 stjerner fra os. Det var vores digitale boganmeldelse.